Carl Hermanns Trio Comeback Tour 2019. Der er noget galt i Danmark, Dybbøl Mølle, med dig helt af helvede til. Bare tegne drengen med i orden, kan man få det som man vil. Så er der fod i fej i måneden, og så vi smider tøjet, springer op og åbner ballet med en go-go. Der er gang i plejen midten, og hun drikker med profeten. Folk er bilen, og Sofien danser go-go. Er Carl Hermanns Trio, som i virkeligheden er en kvartet, og det giver os Ensomhedens Gade nummer 9. Jeg siger, at min dør er stadig åben, og hvis du vil, gå bare ind, her sidder jeg. Og hver gang jeg hører nogen på stranden, stivner jeg og håber, det er dig. Hermanns, skal vi da stikke det igen? Tak for i dag, og så husk én ting, det er kun dansk top.